Hej, Holly Mos. Hej. Så kom der lige lidt mere usund på bordet her. Mormor prøver altså at lade være at smoge så meget, men ham der, ikke også? Mor. Nå, Holly. Hvor har du fået den flotte vinterjakke fra? Den er virkelig pæn. Malafia, er det sådan en, I gerne ville have haft? I har også købt en hver, men Malafia synes bare, måske den deres ikke er så kort. Nej, den er bare meget stor. Den er bare meget stor, men altså, så kan man også vokse i den, som jeg siger, ikke? Holly, har du været i skole i dag? Mm-hmm. Hvad har I lavet i skolen i dag? Almuerne. Ej! Ved du hvad, så siger Amalie Sofie også, når hun siger, hvad har I lavet i skolen? Så alt muligt. Eller også siger de ikke noget. Har I ikke haft, hvad for nogle fag har I haft? Engelsk musik, billedkunst og musik. Og hvad var dit yndlingsfag i dag? Billedkunst, det er da sjovt, eller ikke? Det elsker Maja og Sofia. Men billedkunst, altså, det var hele, i går. Nå. Altså, det blev om, at du rykkede. Altså, har du haft så billedkunst? I dag har vi klassens teamlister. Nå, det er da også en fed team. Det er da min, også hyggeligt. Det var min yndlingsteam. Og vi har i 5 timer. Og var det? Fine i den sidste. Mm. Ej, det lyder da også hyggeligt. Ja. Ja. Det var, at at det går være at en god barndom, men din tekst er ikke god. Men hvad? Hvad er ikke godt? Det var ikke sjovt. Jeg sad på toilettet og sang. Ej, Nadja! Og så siger Holly uden blå luft, det går, hvad jeg siger Holly. Men du synger godt nok ikke særlig godt. Og det er fordi, hun sidder med op. Og så er toiletdøren her, og så sidder hun sådan oppe, og så siger hun bare sådan. Ej, det har været en god dag, Nadja. Det er du lige bustet, hva'? Ja. Holly, må du se, hvor snyde make-up-bord? Ja. Ja? Så skal vi bare lige have noget i gang. Nu skal vi så også have en skal denne her vej, skal? Så. Okay. Så kan man sidde herude og lægge make-up. Er det ikke super hyggeligt? Jeg synes altså, det blev rigtig hyggeligt. Også at vi fik udnyttet gangen. Prøv at sætte dig, Holly. Man sidder altså ret godt, så vi er først begyndt at sidde her og lægge make-up. Og pigerne, så fylder det ikke så mange timer ude på badeværelsen, når vi kun er i badeværelse. Er det ikke smart? Mm. Så kan de sætte sig her og lægge make-up'en. Så skal vi bare gøre det sådan endnu flottere med, du ved, lige nu står det lidt rodet, vores ting, ikke? Jeg har faktisk også, Holly, hvis du lige tager den der op, så kan du se, at vi har købt nogle nye pensler. Jeg ved ikke, om du har set dem før, men så er der en masse pensler i her. Åh, det der, den ser ordentligt hele ud. Så lige prøve at vende den om her. Ej, det er sådan en stylingsbørste. Sådan en. Er det? Ja, så kan man også bruge en tøjne. Nå, jeg tager en på en her. Nå. Og så håber jeg sådan, jeg ved ikke, om vi skal tage det ud af den der, Sofia, eller vi skal... Jeg synes, vi skal beholde dem i. Okay. Men den her, der ligner en til highlight. Er det? Det er sådan en, det ligner sådan en, man kan bare på sådan en highlight med. Mm. Den der, så bare... Du må godt prøve den, hvis du vil have det. Ja, så må du gerne prøve mine pensler. Ikke? Det er meget rart lige at få sat make-up'en, ikke Holly? Ej, men det er mere sådan, hvordan børsterne er. Synes du, de er gode? Den er meget blød. Ja? Lidt meget på den ene side. Men du går vel... Går du med make-up, Holly? Nej, ikke ude i offentligheden. Nej, du har også kun været 11 år lige om lidt. Ja, jeg bliver 11 lige om lidt. Ja. Nej, det kan jeg godt forstå. Var du ikke med concealer? Nej. Det sagde du da til mig, du gør. Ja, det er fordi, jeg vil prøve. Jeg tror bare, Holly synes, det er sjovt at prøve, men jeg tror altså ikke, Holly er gammel nok til at gå med det nu, Sofia. Altså, jeg kunne godt, hvis jeg ville, men det har jeg ikke lyst til. Nej, det kan jeg godt forstå. Jeg har haft mig godt på at tage en bil. Ja, men det gik ret godt. Men det er også meget godt lige at vende. Sofia er jo også ældre end dig, ikke? Sofia bliver jo 13 år næste gang, og Malle bliver 15 år, ikke? Så der sker også meget i de år. Hvad? Jeg bliver kun 11. Det er også det, jeg mener. Du er ikke så gammel, Sofia. Eller, hold lige vel. I will come back like a boomer. Så er der lidt. Synes du, det er en god børster? Mm. Det var godt. Du er den første, der afprøver børsterne. Hvad laver du, Holly? Du bruger den her. Er den god? Mm. Mm, hvad kan den? Den kan rette dine øjenvipper. Nå, det er til og øjenbryn. Og den kan også bruge dine øjne. Har du ikke fået noget makeup på nu? Ja. Har du det ikke lige før?
Nej, nej, det er fordi hun må være med et make-up-bord. Hun går ikke rigtig med make-up. Det holder jo også det yngre end Amalie og Sofia, ikke? Men hun skulle bare lige prøve mine nye pensler. Så... Jeg har hentet ud til sin mor. Har du en skønne dag? Så må du godt få den, Holly. Hvad siger man så? Jeg har sagt tak. Tak. Så tager du den med hjem. Må jeg prøve at sætte også noget af den? Nej, det er bare sådan en børs. Du ved godt, du kan putte hårlak på den, og så lige køre den i øjenbrynet. Det går dårligt. Nå, det har jeg altså gjort nogle gange, og så kører den i øjenbrynet. Så det bliver Nej, så bliver øjenbrynet sådan siddende hele dagen. Hårlak? Ja, på den der børste, og så lige Er det ikke hår? Jo, men man, du kan lige putte... Prøv at se her, Holly. Hvis man putter hårlak på, og så lige gør sådan her om morgenen, så er det som om, at min øjenbryn bliver siddende. De falder jo ikke af, men du ved. Om hun bliver ældre. Nej, men du ved. Sådan øjenbryn, det kan jo... Det kan være, du går på det om et par år. Skal det pjusket? Pjusket, ja. For Nadia skal videre lige om lidt. Nadia skal videre lige om lidt. Fluffy, du er simpelthen så kærlig. Ja. Men Carla er virkelig også været kærlig. Mig og Malle lå så julefilmen. Nå. Og så kom Carla op til os. Det var så hyggeligt. Det var hyggeligt. Julefilm i år, nu er det... Og du så dig, med det i ramme november. Ja, jeg startede i oktober. Jeg har ikke set på Netflix, mand. Det er fyldt med julefilm. Jeg har. Der er mange, der er 30. Men det er så hyggeligt. Det er rigtigt. Nå, altså, Nadia. Jeg skal da i gang snart. Det skal du. Ja, så må jeg se. Mit make-up-bord. Hvad er du ved at lave, skat? Ej, jeg elsker det. Er det ikke sødt? Og det fylder jo ikke særlig meget. Nej, hvor er det fint. Også i Frederik, så går de her og sætter sig om morgenen. Det er da også fedt at sidde der, hva' Filippo? Ja, vi har to skamler, så kan de sidde ved siden. Så kan de sidde bag hinanden. Ja, Sofia, du vil gerne vise noget med taste test, mens far laver mad. Mm. Prøv at se, hvad du har. Sofia, den har fundet mig af. Den fandt vi bare lige. Ja. Og så er det noget sjovt, som vi også har fundet. Det er cola med Oreo-smag. Må jeg prøve at holde den lige op, Sofie? Jeg kan ikke nå at zoome ind. Cola med Oreo-smag. Ej, hvor sejt. Skal jeg ikke zoome ind på mit ansigt? Nej, jeg suger ind på. Og Oreos med cola-smag. Ej. Ej, det skal vi da teste. Hvad er det vildt? Dufter det ikke godt? Det dufter Oreo blandet med cola. Jamen, det dufter de der cola-vindgummier. Nå, de ser ordentligt godt ud. Ej, lad lige først med ham af, han står i baggrunden. Ja, cola Oreo. Er de flotte? Wow. Er det op? Lad mig ikke give dig. Okay, så de ser sådan ud. Har du været skænder? Nej. Ej, cola smager Oreo. Sejt. Lad mig nu lige vise den. Så derovre, der står der cola, og så er der normalt kiks, som der bare står Oreo på. Ej, det er sejt. Nu skal jeg se, hvad jeg rater det. Og der er ekstra fyld. Det dufter sjovt. Nej, jeg er så også nødt til at smage. Duft. Ja, du tager det. Det dufter faktisk lidt af cola. Jeg er så nødt til at være med. Ej, hvad er det gode. Ja. Åh, det er gode. Ej, det er ikke lige meget. Ej, jeg er vild i varmen. Altså, men det smager ikke så meget chokolade som Oreo normalt. Nej, men det smager fantastisk. Ja, det er sjovt. Nej, jeg vil heller ikke sige, at jeg kunne smage det var cola, det her. Mm-mm. Men sjovt at prøve. Mm. Nå, måske en lille smule. Mm. Jeg kan godt smage en lille smule. Ja. Altså, jeg er på 10 ud af 10. Jeg elsker dem. På 8 ud af 10. 6 ud af 10. Okay. Mm. Cola med Oreo smag. Ej. Jeg kan se dig i vinduet. Ej, jo. Ej, hallo, prøv der. Der er noget i sådan, så det bobler, det der brus. Nej, det er rigtigt. Altså efter Oreoen. Inde i Oreoen. Ja, jeg kan høre det, som det selvfølgelig sidder fast i mine tænder. Så ligesom, mor, ligesom det der sukker, som du hælder i munden, og så bliver det bobler. Altså jeg slugte jo nærmest den Oreo kiks der. Ja. Et lås, der ikke hænger sammen. Det er en joke. Ja. Nå, nu er jeg spændt på den der. Den skulle så smage Oreo. Smager bare cola, og den ligner også bare cola. Den skulle altså smage Oreo. Det er mere eftersmagen. Hallo, må man smage? Det skulle smage Oreo. Jeg kan ikke helt smage. Der er meget brus i. Det dufter ikke noget.
Nej, det er det, jeg siger. Smager altid bare cola. Men jeg tror med det eftersmagen, hvis man drikker meget. Ja, men de der Oreo. Jeg tror, fordi nu I lige spiste Oreo, så er det jo lidt dumt, hvis man skal kunne smage den her. Den smager anderledes end en almindelig cola i hvert fald. Det vil jeg sige. Okay. Vil du smage? Den smager god. Ja. Okay. Men der står i hvert fald her. Oreo cola. Måske lidt smart i Oreo. De to hunde skændes, det må jeg altså godt lade være med. Mila? Nå, ej, hvad ser det lækkert ud. Er det det, vi skal til aftensmad? Ja, det var da planen. Det ser det lækkert ud. Er det steak, der er tilbage, eller hvad er det? Ja, der blev lidt ekstra steak tilbage. Lækkert. Så får jeg lige ved smæk op på at se her for sidste gang. Nu har jeg fået sat penslerne lidt flot her. Og ja, jeg mangler stadigvæk lige at putte noget af de her med vatpinden og vatrondeller, det ligger lige der, men ellers så er der altså ved at være godt styr på vores makeup. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like, så ses vi snart igen. Hej!